Hej, det her er en video, så yes. Jeg har faktisk spillet at få George, så jeg kan få lavet videoer, så. Men ja, så. Det er godt, jeg har lavet video nu, så. Men jeg har i hvert fald ikke sat noget strøm på min telefon. Ja, det er en helt normal video der. Det her, det er bare lige noget, jeg siger. Hvis jeg kun laver videoer, så vil jeg jo også kun lave videoer, fordi det er nemlig lige lidt træls at være live. Så ja, hej!